I julen, der viste jeg, hvordan jeg lavede sådan en sokkemåler her over på Instagram. Og jeg bruger den jo altså, når jeg laver to op sokker. Først så finder jeg et stykke almindelig papir og tegner sådan bare et rundt rids rundt omkring min fod. Det behøver ikke at være pænt. Og så giver jeg foden en lige bue. Og det gør jeg, fordi jeg skal bruge den til at måle med. Og I kan se her på den, jeg har lavet i forvejen, at det er sådan en lige rund bue. Så jeg tegner den lige op, sådan, så den er til at klippe efter. Og så bagefter så skal jeg have fat i min saks og have den klippet ud. Og når jeg laver den her, i stedet for at bruge et centimetermål eller en lineal, så er det fordi, når jeg strikker to op sokker, det er særligt, da jeg har problemet, hvornår jeg så skal begynde på min hæl, og hvornår tåen er færdig. Jeg synes, at mine mål de bliver meget mere præcise på den her måde her. Så nu har jeg min lille papirskabelon, så finder jeg et stykke pap. Jeg bruger sådan noget tyndt pap her. Det her, det er måske en skive pap, jeg har glemt for et par småkager. Så alt kan bruges, men tynd pap, det er bedst, synes jeg. Sådan en papkasse pap, det synes jeg ikke er vanvittigt godt, men bagsiden af en god blok, eller lige sådan et stykke pap, der har været inde i et lille småkage, det er fantastisk. Så tegner jeg lige bare toppen af buen rundt om, for så har jeg ligesom bredden på min fod. Jeg kunne bare have målt bredden på min fod og tegnet. Og så tegner jeg stregerne lige ned, for jeg skal jo bruge den til at måle med nede i sokken. Den er ligesom ikke tænkt som sådan, at den skal have sokkeform. Den skal bare være sådan et måleapparat, jeg bruger, eller et måleredskab, jeg bruger nede i min sok. Og så klipper jeg ud igen. Det er klipper, klister, ren Jørgen Klevin det her i dag. Men den er altså genial at have den her, og jeg laver jo både en til, hvis det er Michaels sokker, så laver jeg en til Michael, hvis det er til mig, så laver jeg en til mig. Og hvis det er til Leia, så laver jeg en til hende. Og så kan jeg jo tegne alle mine mål ind på. Det første mål, jeg skal lave, det er mit centimetermål. Og der bruger jeg enten en lineal, eller som her lige nu, der bruger jeg en tommestok, fordi det lå der lige fremme. Og så tænker jeg, den snupper jeg, for jeg er ikke lige helt styr på, hvor min lineal er. Og så tegner jeg lige op, så jeg kan skrive min mål ind. Jeg synes ikke, det var super godt at tegne efter tommestokken, så jeg tog lige min skive pap her. Den var meget bedre. Så. Og så skal jeg have skrevet min centimeter ind. Og det er ret vigtigt, at når man laver det her, at man er lidt mere nøje med det, end jeg lige har været her på den her demonstration her. På min egen papskive, den grå derovre, der har jeg været meget, meget, meget nøjagtig og brugt en tynd kuglepen frem for en tyk tus. Men den tyk tus, det er ligesom for syns skyld, for at du kan se, hvad der sker. Og jeg skriver på her, det er min, for så kan jeg bruge den til mine sokker. Så ligger den ligesom i redskabet. Altså alle mine strømperedskaber. Så har jeg en liggende til mig, jeg har en liggende til Michael, eller hvis jeg strikker til andre. Her der kan du se, hvordan den er i brug, hvor jeg har skrevet min centimeter ind, og her der begynder jeg at kilehælen for eksempel, og der begynder jeg at vende pinden på en kilehæl, og afterthought heel, den begynder over den anden side, og det er jo to opstrømper til mig på størrelse, eller på pinden 4 mm. I min strikkebootcamp 2020, skønne sokker, hug en hæl, klip en tog, min strømpebootcamp, som den også er kendt som, der kommer vi til at arbejde meget mere med at få sat de her mål her på din helt egen personlige, hvad hedder det, sokkemåler, når det gælder to op sokker, for det er jo der, det er svært. En forskaft af en hel sok, den kan man bare prøve på. Men modsat bluser strikket op fra og ned, så sokker strikket fra tåen af og op, selvom du også godt kan prøve dem på, så kan det være svært lige sådan at, hvornår er det, jeg skal starte min kile, hvornår er det, jeg skal starte min hæl, det kan være svært lige at få styr på. Det kommer vi ind på i min strikkebootcamp, og så kommer vi ind på meget, meget mere. Jeg vil lige ridse op her, og imens så vil jeg lige vise et par billeder af forskellige sokker, jeg har strikket her det sidste stykke tid. Du kommer til at få styr på det med at strikke hælen og undgå huller der, hvor du samler op. Og kunne strikke fra tåen af, op eller fra skaftet og ned. At kende mere end en hæltype. At kende til mere end en tåtype. Og finde den perfekte form. Få motivationen til at strikke sok nummer 2. Strik i et fællesskab sammen med andre sokkegale. At tune helt ind i sokkens forunderlige verden og forunderlige univers. Du bliver altså en ørn til at strikke sokker. Og det hele det foregår over 5 uger, hvor vi strikker sokker, og du får et nyt kompendie hver uge. Og vi starter simpelthen
med at arbejde lidt med at få en god pasform, sådan så at uanset hvilke maskeantal der står i en opskrift, så vil du kunne finde ud af at få en pasform, der passer perfekt til dig. For det er nemlig ikke alle størrelse 38, der bare skal slå 56 masker op på pin 3 og så starte. Sådan er det slet ikke, desværre. Vi har nemlig, ligesom at kroppen er forskellig, så er fødderne også forskellige. Og rigtig ofte så er strømper kun strikket, eller strømpeopskrifter, de er skrevet til en skostørrelse, altså et længdemål, men overhovedet ikke tager højde for omkredsen om din fod. Derfor så vil du opleve, at nogle sokker de poser mere end andre. Og afhængig af, hvordan du er som person, så kan du også godt lide, at sokkerne sidder forskelligt. Jeg selv for eksempel har store problemer med, at jeg har en stor læg. Altså jeg er tyk omkring benet, og jeg har en høj vrist, så jeg passer ikke ret mange strømper. Altså de kommer til at sidde og klemme, og omkring vristen, der er de spændt fuldstændig ud. Så jeg har nogle modifikationer, jeg skal gøre mig, og de modifikationer, dem lærer du altså at gøre dig her i strikkebootcampen. Du kan tilmelde dig fra på mandag i uge 3, og vi begynder i uge 7. Og strikkebootcampen, den var jo tilbage i 2018, og selvom meget af materialet det er det samme, så er der også rigtig meget nyt. Så hvis du var med i 2018, så kan du også sagtens tilmelde dig at være med igen. For jeg har en masse nyt på programmet. Og noget vil du selvfølgelig opleve har været noget af det, du har set før. Jeg glæder mig rigtig meget til, vi ses over i Strikkebootcamp 2021. Og du kan følge linket her under videoen, og så vil du læse meget mere om kurset.